Du skal nu høre første kapitel i bogen De hemmelige YouTubere af Maria Rørbæk. Kapitel 1. Du ligner ikke et monster. Der er noget, jeg længe vil spørge dig om, Magnus. Magnus sank en klump. Uden at svare, stak han nøglen i cykellåsen. De andre havde allerede hævet deres cykler ud af stativerne, og det virkede nærmest som om de bare stod og ventede. Jo, fortsatte Victor i et venligt tonefald. Det er noget, jeg virkelig har tænkt længe over. Magnus så op. Det var næsten alle drengene fra klassen, der stod der, med Christian og Victor forrest. Hvad er det? Spurgte han. Victor lagde en hånd om bag nakken og smilede. Er det kolort eller hundelort, du har i ansigtet? Latterbrølet var enormt, og Magnus mærkede en sveddråbe løsrive sig fra armhulen. Så han igen ned på cykellåsen og begyndte at fumle med nøglen. Det gjaldt om at lade som ingenting, som om han slet ikke havde hørt noget. Bare sig. Bag sig hørte han en vred stemme. Hold op, hvor er I bare tavlige! Af alle mennesker i hele verden skulle det selvfølgelig lige være klassens største nørd, Selma, der begyndte at forsvare ham. Hun stod der med sit kridthvide fjæs, der afslørede, at hun garanteret havde siddet og læst indenfor hele sommeren. I ved jo godt, at det er bare et stort modermærke. Congenital melanocytær nevus, sagde hun. Det fik bare Christian og Victor til at grine endnu højere, og snart grinede alle med, undtagen Jonas, der stirrede ned i jorden. Christian trådte et lille skridt frem mod Selma. Han havde altid været den højeste og den stærkeste i klassen, og nu ragede han næsten et hoved op over hende. Sikke nogle flotte ord, du kan, sagde han. Magnus fik låsen op og satte sig op på cyklen. Er I to blevet kærester igen? Spurgte Victor i samme venlige tonefald. For det ville da være et smukt par. Monster og stræber. Jeg blev helt rørt. Vi har aldrig været kærester, sagde Selma. Nå, så har hun måske noget for dig, Jonas, sagde Christian. Vil du hellere med dem end med os? Jonas så op fra asfalten. Nej, selvfølgelig ikke, mumlede han. Magnus satte cyklen i gang. Da han nåede ud på stien, hørte han, at nogen kom pustende efter ham. Et øjeblik var han bange for, at det var Christian eller Victor. Så råbte Selma. Vent! Skal vi ikke følges? Hun kørte op på siden af ham. Går det godt med Keppa? Spurgte hun. Er han glad for at være i Australien? Magnus nikkede. Selma behøvede ikke vide, at det var flere dage siden, han havde hørt fra sin bedste ven. Han har det fint, sagde han, og trampede i pedalerne. Desværre hang Selma på. Utroligt, at hun kunne køre så stærkt. Synes du ikke, at det var spændende i dag? Fortsatte hun. Jeg glæder mig til at høre om det gamle Grækenland. Magnus så sig omkring. Der var heldigvis ikke andre. Ikke lige mig, sagde han så. Da de nåede ind på Solvænget, hvor de boede i hver sit rækkehus, slog Selma over i en medfølende tone. Jeg synes altså ikke, at du skal tage dig af dem, sagde hun. Hvem? Spurgte Magnus, selvom han selvfølgelig godt vidste det. Christian og Victor. De er bare så lede. Magnus svarede ikke. Hvorfor skulle hun nu blande sig i det? Og du ligner altså overhovedet ikke noget monster, fortsatte Selma. Det har jeg aldrig synes. Magnus mærkede en klump i halsen. Så hoppede han af cyklen og stillede den op af hækken. Hans mor sagde altid, at han skulle være sød mod Selma. Ses i morgen, sagde han, og løftede hånden til farvel. Inde i entréen stoppede Magnus op foran spejlet. Han kunne have været en ret pæn dreng, eller i hvert fald en ret almindelig dreng,
med blå øjne, lyst hår og fregner. Irriteret lod han en hånd køre hen over det store, sorte modermærke, der bredte sig fra hans højre øjenbryn og ned over det øverste af næsen og hen under øjet, hvor det lå som en stor, udsplattet klat. Hold kæft, hvor han bare hadede det. Da han var lille, havde han prøvet at skrubbe det af, men det kunne han selvfølgelig ikke. Senere havde han prøvet at dække det med creme, men så det bare endnu værre ud. Magnus mærkede telefonen vibrere i lommen. Kunne det være Keppa? Nå nej, det var allerede nat i Sydney. Han fiskede telefonen op og så, at der var nyt på klassechatten. Alle drengene stod foran centret med armene om hinanden. Så er det istid, jeg giver, havde Christian skrevet. Magnus sukkede. Hvis Keppa havde været der, kunne de to også have spist is sammen. De plejede altid at have lange diskussioner om, hvad der var bedst. Jordbær eller pistache. Han hentede en juice i køkkenet og lod sig dumpe ned i sofaen. Så vibrerede telefonen igen. Denne gang var der en besked om, at der var et nyt fra kongen af YouTube. Magnus blev glad, selvom det selvfølgelig var federe, da han så videoerne sammen med Keppa, var det også sjovt nok alene. Kongen plejede at udfordre sig selv på de skøreste måder. Sidst havde han spist en chili, der var så stærk, at tårerne stod ud af øjnene på ham. Magnus satte sig godt til rette i sofaen og trykkede på play. Hej alle sammen, så skal der festes, sagde kongen. Som altid havde han et kæmpestort smil, der fyldte hele ansigtet ud. Jeg har lige rundet den 250.000, 250.000 subscribers. Er det ikke bare sygt? Magnus kunne ikke lade være med at nikke, selvom kongen selvfølgelig ikke kunne se det. Jo, det var sygt mange, og Magnus så drømmende ud i luften. Tænk at være så populær. Tænk at have så mange følgere. Tænk at blive kigget efter på gaden for noget andet end et stort, dumt modermærke. På skærmen tændte kongen af YouTube 2 stjernekastere, der spruttede og gnistede. Sådan mand, 250.000. Og jeg vil gerne takke jer alle sammen og fejre mig og jer med en konkurrence. Hvem af alle jer, der har subbet, kan selv blive til den bedste nye YouTuber? For du behøver jo ikke nøjes med at se på. Du kan selv gå i gang. Magnus lyttede interesseret, mens kongen fortalte, hvordan man kunne begynde. Rent teknisk kunne man jo bare bruge en almindelig mobiltelefon, og helst også en mikrofon, så lyden blev god. Det vigtigste var at have noget godt at fortælle. Åbn din egen kanal og læg din første video på inden i morgen kl. 12 med en titel, der starter med Til kongen. Så er du med i konkurrencen. De bedste går videre og får flere udfordringer, og til sidst kårer jeg den allerbedste nye YouTuber. Magnus lod en finger glide ned hen over modermærket. Det ville være fantastisk at deltage i konkurrencen, og han havde faktisk både et stativ og en mikrofon. Men Magnus ville på ingen måde være med. Ikke med den sorte klat. Folk ville bare grine af ham og skrive grimme ting. Og de ville garanteret heller ikke synes, at han var sjov. På bordet vibrerede hans telefon endnu en gang. Det var Selma. Hej Magnus. Har du set kongen af YouTubes konkurrence? Skal vi ikke lave noget sammen? Skrev hun. Magnus rystede på hovedet. Ikke med mit fjes, skrev han. 10 sekunder efter svarede Selma. Det er da lige meget. Magnus sukkede. Hun lød præcis som hans mor. Men det var jo ikke dem, der skulle rende rundt og blive gloet på. Nu skal du gå ind på MeBook og
svare på de spørgsmål, der er til kapitel 1.